Skulle du mere på? Ja, jeg putter mere på, når... Okay, nu er vi gået i gang. Ja, jeg vil prøve noget, smage noget kaj. Lige meget, men man laver nogle sjove videoer. Fyld bare. Sådan der. Sådan der. Ej, hvor er du dum. Så spilder du alle sammen. Jeg tror bare lige, at jeg tager mælken. Så hælder jeg kaj over. Giv mig den skumælk. Ja, men du skal helst ikke spilde det. Okay. Okay, du begynder bare, når du vil, ikke? Jo, så begynder jeg bare nu. Okay. Fuck, hvor er det sjovt. Sådan, det smager godt. Det smager ikke. Tag lige en sluk vand i. Okay, sådan der. Vi er stoppet.